Han er bestemt. Så er Softball næsten ved at nærme sig sin afslutning. Er du ved at have South by fatigue? Jeg har det en dag mere, og så tror jeg også, det er godt, at jeg skal til hjem. Hvad synes du om eventet? Er der noget, der har udmærket sig? Er der nogle tendenser, du synes, der har udmærket sig i en given retning? Ja, altså der er ikke så meget fokus på social i sig selv. Det hele det kontekst omkring social og digital og big data og alle de her ting, som kan være lidt nogle floskler. Men når man så ligesom sætter dem sammen, så synes jeg, det bliver til noget fornuftigt, og det har været et godt fokusområde i år. Så man kan sige, og det er jeg for så vidt enig i, at social media er ikke længere noget, man taler om som et selvstændigt begreb, som noget, der lever i en silo for sig selv. Det ligger bare implicit i alt, hvad vi har. Ja. Altså en af de ting, som jeg har savnet en lille smule, er noget omkring, hvordan man får sine kollegaer, hvordan man får hele pixen, som man arbejder i, med på det her. Og der er jo stadigvæk masser af mennesker, som tænker, Facebook, det er sådan noget, jeg viser mine børnebilleder og kattebilleder og sådan noget, det har ikke en skide gøre med mit arbejde. Eller LinkedIn og så videre, ikke? Det kunne jeg godt tænke mig lidt mere af, men det kan være, det kommer næste år. Tak skal du have.